Nej, du skal ikke filme det her nu. Hej. Hej alle sammen. Vi vil filme en introvideo her. Fordi at vi har lige lavet en YouTube-profil. Og det bliver en hesteprofil her. Fordi vi hedder også... Ja, så... jeg er Odie, Manse og ponyerne. Det er dem, vi rider. jeg hedder rigtig Amanda, hun er rigtig Utilie, så det sådan. Og vi kan rigtig godt lide at ride. Ja, og det her skal være en introvideo, som jeg lige sagde. Tror jeg. Lad os lige se du. Ja. Så I må godt subscribe, og abonnere. Ja. Ja. Så, og vi laver også en hestevideo i morgen, ja. hvor vi galopperer fuld fart. Så. Vi fortæller mere om det i morgen. Så husk at subscribe og abonnere. Og vi har ikke nogen Instagram-profil eller Facebook eller Snapchat. Men det får vi snart. Det får vi. Hvis der kommer mange subscribers eller abonnementer. Ja, men I må have det godt. Og jeg håber, I vil følge os. Hej. Håber det virkelig. Hej. Hej.